tager ytringsfriheden i Danmark. Lars Løkke Rasmussen, hvad har du orienteret ud? Hvilke lande kigger I til, når I skal finde ud af, hvilken måde, at Danmark skal lovgive sig ud af det her? Regeringen har valgt i den situation, vi befinder os i, at forsøge at løse et problem, inden det vokser os over hovedet. Det gør så, at vi ikke kan præsentere den færdige løsning. Men det, at vi signalerer både i Danmark og ude i verden, at vi arbejder med det, bidrager forhåbentlig til, at de problemer, vi står med, de ikke eskalerer. Men vi signalerer noget politisk vilje til, at vi tager det her alvorligt. Og det er ikke, fordi vi føler os presset til det. Det er, fordi at vi har foretaget en politisk analyse af, at det er i vores allesammens bedste interesse. Det er at aflæse, hvordan ser virkeligheden ud, og hvordan sætter Danmark sig bedst muligt i en position til at kunne agere i den. Det er sådan set derfor, man har regeringer. Det er derfor, at den her regering, som er en flertalsregering, har sagt, at vi skal ikke bare sidde og vente på, at det her eventuelt eksploderer. Sorry, we have one quick question in English.